Over min mave. Jeg råder virkelig, virkelig højt. Jeg er virkelig sulten. Når vi laver klassen, så lærer vi hinanden ret godt at kende. Men hvor godt kender vi egentlig hinanden? Nej, så i dag skal vi svare på nogle spørgsmål om Markus og Albert, som spiller Sebastian og Philip. Og så se, hvor godt vi kender dem. Det bliver sjovt. Det bliver rigtig sjovt. Hvem er det her som baby? Altså, ingen af dem er jo vel hvidhåret. Det er sådan, nej, jeg tror virkelig godt, jeg ved, om det er. Jeg tror, det er Albert. Ja, det tror jeg også. Han er sådan lidt halvputtet. Ej, det er mega sødt. Ja. Ja. Hvem elsker skak? Jeg tror, det er Albert. Okay, 3, 2, 1 nu. Jeg tror, det er Markus. Jeg tror, Albert er sådan en chief, der bare sådan kan sætte sig ned og så spille skak. Jeg kan ikke forestille mig, at nogen af dem spiller skak. Jeg tror, det er Markus. Jeg tror, det er Albert. Ej. Ej, du kan godt se mere ham, end ham, der gør det. Ja, men jeg kunne slet ikke forestille mig, at Albert spiller skak. Ja, det lyder også lidt mærkeligt, sådan Albert. Albert er skak. Ej. Det er virkelig andet mad efter det her. Hvem har den her hund? Det er 100 på. Jeg tror, det er Markus. 100%. Ej, jeg tror altså, det er Albert. Jeg tror, det er Albert. Albert, han har sådan en hvid hund, tror jeg. Ellers så kan det være, at Albert har to hunde. Jeg ved det ikke. Ej, jeg tror også, Albert. Ja, ikke? Eller... Ja, Albert. 100% Albert. Ups. Ej. Nå. Ja. Det var så ikke rigtigt. Det går ikke særlig godt for mig. Det går heller ikke særlig godt for mig. Vi er ikke særlig gode. Ej, jeg troede, vi kendte dem bedre end det. Jeg troede virkelig, vi kendte dem godt. Hvem elsker at spise jomfruhummer? Det er Albert. Du tror Markus? Ja. Okay. Nå. Ja. Ej, jeg troede faktisk, det var Markus. Ej, det er mærkeligt. Hvem elsker at høre Khaled? Det tror jeg virkelig godt, jeg ved. Okay, skal vi bare tage en hver? 3, 2, 1, nu. Jeg tror tror, det er Albert. Ej, ja, det tror Ja, det er Markus, han er mere. Han er så Ja. Ja. Ja, vi er Albert. Ja. Albert. Jeg vidste det. Ja. Ej, det er vist. Jeg tror, han var mere. Det er sådan her. Ja. Ja. Ej, det vidste jeg ikke. Jeg tror, Anna vandt. Var den ikke lige? Ej, det ved jeg ikke. Det var mega sjovt at lære dem lidt bedre at kende. Måske havde vi ikke lige regnet med nogle af de ting, vi lige fik at vide. Og så kendte vi dem måske ikke lige så godt, som vi troede, vi gjorde. Ej. Hvis du vil se os og regne med, så gå ind på DRTV og så se en masse i klassen.